Ja, vi er på vej ned til boldbanen, som vi kan se. Han er lidt idiotisk. Fuck dig! Buske. Ja, han så nogle buske. Fuck! Hvor er det? Lort! Wow! Kig spil rundt! Wow! Wow! Tror jeg finder ham nu! Wow! Ej! Hvor blev jeg? Fuck det lort! Jeg havde den her leg. Jeg gider ikke mere. Ja, fedt dig! Idiot. Fuck you! Du er idiot-tilsen, det ved du godt, ikke? Sådan da. Snitsel, prøv lige at stå stille og kig den vej. Kig den vej. Snitsel, prøv at kigge på mig. Fuck dig! Jeg dræber dig! Nej, hvor du mig ud. Ja, bare sjov, ikke? Eller... Nej! Det er ikke sjovt. Det kan jeg ikke finde ud af. Men... Nej! Nej! Gassen! Fuck, hvor er dårlig, mand! Nu var det efter det. Det er en bombe! Det er ikke en bombe. Fuck! Det er ikke en bombe. Ja. Det var for sjov. Han troede på den. Ja, jeg er rimelig landet. Nisse! Prøv at åbne munden og lukke øjnene. Og så tag din hånd, og så gør sådan her på dine tænder hernede. Der er også. Og luk øjnene. Nej, du skal ramme tænderne med den her. Det er så hvor jeg nyder det. Joke. My fail. Nej, ikke my fail. Same fail. Jeg hader ham. Hvorfor optager du så med mig? Det er søndag. Wow!